Jeg hedder Rikke T. Når du ser den her video, så er det enten fordi jeg har sendt den til dig, det er fordi en i mit team har sendt den til dig, eller du har fundet den på Facebook. Hvem er jeg? Jeg hedder Rikke. Jeg er på den anden side af de 40. Jeg har i mange år arbejdet i det private, og har arbejdet rigtig mange timer. Jeg har været alt fra stået ved kassen, til avisbud, til afdelingsleder, til direktør. Og nu har jeg valgt at være direktør i mit eget liv. Jeg har været Forever Living forhandler i 2,5 år. De 2,5 år har været en spændende rejse, som begyndte med, at jeg gerne bare vil tjene lidt ekstra. Jeg vil gerne ud og holde lidt wellnessaftener. Jeg vil gerne sælge lidt til mine venner og bekendte. Og tjene lidt til den her lidt ekstra ferie, bytur, sko. Men som tiden er gået, har jeg opdaget, hvilken verden det her det er. Det er en verden fuld af glade mennesker. En virksomhed, der kun vil det bedste. Der har de bedste produkter, og kun vil have glade mennesker. Jeg er i dag manager i Forever Living. Det vil sige, at jeg har et team. Og når man har det, så har man også forpligtelser. Det vil sige, at hvis jeg starter nogen op, eller der er nogen i mit team, så er det ligesom at være arbejdsgiver. Så skal jeg hjælpe og finde de styrker, som de forskellige har. Jeg arbejder kun med styrkerne, fordi at hvis du arbejder med en styrke, så bliver du 3 gange så god til det. Arbejder med dine svagheder, så når du kun lige målt. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at arbejde sammen med dig, hvis vores kemi og vores tillid passer sammen. Jeg offer rigtig meget af min tid, og vil jeg rigtig gerne, hvis du er klar til at ofre din tid også. Det Forever har givet mig, og som kan give andre mennesker, det er udvikling, det er selvværd, det er motivation, det er en frihed. Frihed til at lige pludselig være sammen med sin familie. Frihed til at arbejde, når jeg har, og på den gode måde, og på den sjove måde. Er du også bare, ligesom mig, lyst til bare, at tingene skal være frihed, og du gerne selv vil have lov at bestemme, så tror jeg, vi passer sammen. Men giv mig et kald på 53 64 27 50. Send mig en mail på rikketango@gmail.com. Og lad os mødes og se, om vi kan få kemi og tillid til at passe. Hvis vi kan det, så finder vi din markedsandel, hvordan du skal, hvad du er til, hvilke interesser, hvad der virker godt for dig, hvor du kan se dine styrker der henne. Så lægger vi en plan. Så kigger vi hinanden dybt i øjnene og tror, om vi 2 sammen kan gøre det her. Jeg ved, jeg kan. Spørgsmålet er, om du er klar til det. Og hvis vi er det, så hjælper jeg dig med at gå hele vejen. Så jeg glæder mig til at høre fra dig. Jeg glæder mig til at følge dig på din livsrejse. Og jeg kan love dig en ting. Du vil aldrig nogensinde fortryde, at du har set den her video. Kan du have en rigtig god dag, og glæder mig til at høre fra dig. Det var Rikke.